Godmorgen, kære venner. Tusind tak, fordi I er kommet til Copenhagen Critical Care Symposium. Vi har glædet os utrolig meget til at holde den her dag for jer. Vi har brugt det meste af et år på at arrangere den her dag. Og hvordan kan man så bruge et år på det? Ja, det kan man, fordi der var en masse nye ting, vi skulle diskutere. Det vil jeg lige vende tilbage til om 2 sekunder. Først vil jeg sige tak til vores sponsorer, som I allerede har set har stillet op udenfor. Og vi vil håbe, at I går ud og besøger dem i løbet af pauserne. Nogle andre, vi skal sige tak til fra starten, er vores medicinstuderende fra SATS, som har bidraget utrolig meget i går og vil bidrage i løbet af dagen. Nå, hvorfor har det taget os 1,5 år? Det har det, fordi vi først skulle diskutere om, hvad er critical care. Der findes ikke noget rigtig godt dansk ord for det her. Behandlingen af akut kritisk syge til skadekomne. Det er ikke særlig mundret. Og vi har faktisk heller ikke kunne finde på noget bedre udtryk. Vi er jo inspireret af vores kollegaer internationalt, og taler man med dem, er der heller ikke nødvendigvis nogen helt stor konsensus om, hvad det her det dækker over. Kigger man mod USA, så er det næsten ensbetydende med det, som vi i Danmark kalder intensiv terapi. Taler man med vores australske kollegaer, jamen så er det lidt mere en blanding af akutmedicin, præhospital, måske intensiv. Så de er heller ikke helt sikre på, hvad virkeligheden, hvad det dækker over det her. En af de helt store fædre i det her er amerikaneren Peter Safar, som i 74, det år, hvor jeg blev født, definerede critical care som kombinationen af resuscitation og akut behandling af livstruende sygdomme og intensiv behandling. Det er jo sådan en meget faglig definition, som selvfølgelig hjalp os en del, men ikke bragte os helt i mål. Så hvad mener vi, at vi kan tilbyde jer med det her symposium? Og hvad er baggrunden for det? I første omgang så er critical care i hvert fald noget, tidspunktet på døgnet betyder ikke noget. Det skal ikke være en faktor. Vi skal kunne tilbyde de akut kritisk syge patienter en høj kvalitetsbehandling, uanset tidspunktet på døgnet. Det skal heller ikke betyde noget om, hvor patienten befinder sig. Patientens geografiske placering skal ikke betyde, om de får den optimale behandling. Livsreddende interventioner skal kunne udføres der, hvor patienten har brug for dem. Det skal bringe sig tæt på spydspidsen som overhovedet muligt. Det handler også om at kommunikere. Det handler om at kende den samlede plan. I virkeligheden på billedet her er der måske kun én, der kender den samlede plan. Resten virker som om, at de er lidt i panik. Men det skulle ikke være i orden at sige, det må nogle andre må fikse, hvis man ved, at patienten har brug for en livsreddende intervention nu. Det er ikke knyttet til noget speciale. Det er heller ikke knyttet til en bestemt faggruppe. Vi skal alle sammen kunne være med her. Det handler om at gøre hinanden gode. Det handler om at gøre noget, der ser komplekst ud. Gør det simpelt. Og det handler om at forberede sig. Og det handler om at gøre kaos til kontrol. Men mest af alt, så handler det om at redde liv. Redde de liv, der kan reddes, uanset hvad. At lindre dem, vi ikke kan redde. Og støtte dem, som mister. Det er lægen på gaden. Det er interventionsradiologen. Det er kirurgerne, der i en sen nattetime laver damage control kirurgi på det septiske abdomen. Det er sygeplejersken, der er med til at organisere en massiv transfusion på en traumestue. Det er teamet,
præhospitalt i modtagelsen. Det er teamlederen, det er teammedlemmet. Det er mig. Det er jer. Det er os. Vi er critical care. Det er det, som vi vil prøve at dele med jer i dag. Mantraet for dagen er, at det er noget, vi gør sammen det her. Vi har forsøgt at sammensætte et program, som matcher de her ord alsidigt, afvekslende, akademisk, men frem for alt fagligt inspirerende. Her er programmet. Jeg vil ikke stå og remse det op for jer. Jeg vil heller ikke gå i dybden med, hvem vi skal høre. Men det samlede billede af de foredragsholdere, vi har her, er, udover at de er dygtige klinikere, så er de passionerede omkring det, de laver. Og det håber jeg også, at I kan mærke på dem i dag. I løbet af dagen, så vil der selvfølgelig være mulighed for, at vi interagerer sammen. Der stilles spørgsmål fra salen. Vi diskuterer, både her og udenfor. Men har man behov for at stille et spørgsmål eller indbringe diskussion, så har vi også muligheden for, at man kan gøre det via Twitter. Brug enten hashtag CPHCC2018 eller Twitter-handlet CPHCC2018. Nu skal jeg lige trykke på den der. Du skal trykke der. Yes. Nå, I skal jo ikke stå og høre på mig her hele dagen. Vi har valgt at fokusere på gode præsentationer. Og vi har også valgt at fokusere på, at vi skulle have nogen, der kunne binde dagen sammen. Så en af de personer, som har været helt central i det her, det er Hans Ravnkær Larsen, som vi har indgået et samarbejde med. Og Hans vil være konferencier i løbet af dagen. Nu vil jeg give ordet til dig, Hans. Det er super. Tak for det. Tak, Søren. Dejligt at være her. Det er et lidt ufint billede. Det er et gammelt billede. Men så går vi videre til et andet billede. Jeg er glad for at være her. Og normalt, når jeg er i Auditorium 1 for at lave arrangementer, og de sidste 5 år har jeg lavet noget for Team Rynkeby Ride herinde, hvor jeg også har lært de her herlige mennesker at kende, der har altid været mennesker i kitler og hvidt, så det var helt mærkeligt at komme og se så mange civile, var jeg lige ved at sige. Men det, nu er vi her. Det næste billede, jeg vil vise jer, skal være, hvis ikke min gave til jer, så et bud på, at uanset hvad I hører i dag, uanset hvad I ser og oplever, og der får jeg til at tænke, det duer ikke hjemme hos mig, så passer det ikke. Det næste billede er et billede, jeg har taget på et midt- og vestjysk hotel for et par år siden, hvor jeg ragede rundt med diskusprolaps og var kraftigt medicineret. Det var en skøn tid, jeg husker ikke meget fra den. Men da jeg så kom ind på det her hotelværelse og havde rigtig ondt trods medicinen, så var det her det første, jeg så. Og den er god nok. Det var en tirsdag aften. Jeg tager billedet i stående i døren, kan I se. Og det var ligesom, hvad jeg nåede. Så tænkte jeg, så vågnede jeg torsdag. Nej, jeg havde også været oppe onsdag. Men jeg vågnede torsdag og tænkte, nej, jeg skal lige have en selfie. Jeg ved godt, børnene siger selfies. Det er så last year, so last year. Men jeg måtte have en selfie. Og så var stangen taget ned. Så på det her hotel, og jeg kunne godt afsløre, hvilket hotel det er, men det vil jeg ikke. Det koster ekstra. På det her hotel, der er det altså en added service. Man kan faktisk godt bestille sådan en susket opsat garderobestang, eller hvad det nu er. Og jeg mener, hvis det kan lade sig gøre på den midt- og vestjyske hede, så kan alt lade sig gøre. Der er, uanset hvad I hører, ser og oplever i dag, og tænker, ej, det vil aldrig fungere hjemme på min stue. Jo, det vil det. Jeg synes jo, at vi har snakket alt for lidt om de her stænger, men videre. Jeg har lige et par billeder til jer, der også ligesom skal sættes, hvis ikke stemningen, for det klarer I selv sådan set. Lige et par virkemidler for i dag. Jeg kommer til at være led over for oplægsholderne ved at give dem nogle helt simple timeglas, de skal forholde sig til. Sandet løber, tiden rinder, den er fælles for os alle sammen, vi kan ikke komme uden om det. Og det er ikke fordi, jeg tager benene på nogle af jer oplægsholdere og forelægsholdere, når I kommer herop, men tiden skal vi værne om. Derfor går vi videre. CERN, forskningsinstitutionen i Schweiz, blev bygget, og på den blev partikelacceleratoren her opsat. Jeg har ikke selv set den endnu, desværre. Men den blev bygget, og hele CERN blev lavet med
ønske om at bringe verdens bedste forskere og videnskabsfolk. Nu sagde du klinikere, det kunne have været klinikere også på alle mulige andre og domæner sammen. Men ikke bare give dem de ypperste laboratorier. Sørg for, at de ville få steder, hvor de kunne mødes uformelt og over en kop kaffe. Og der ville de falde i snak og blive siddende og til sidst gå tilbage til deres laboratorie. Det her så ikke for CERN, det ved jeg godt. Men gå tilbage til deres laboratorie, lyst til at lege på ny. Og se, det er det, vi skal hen til i dag. Omkring jeres hals, det lyder voldsomt, en lykke, nej, det er det ikke. Det er et navneskilt. Og her er et, jeg har lånt. Det er forskelligt, hvor I kommer fra. Så vi opfordrer jer til at tage markere med farver, hvor I er fra i forhold til de områder, der tilsammen udgør critical care. Så jeg har som sagt lånt det. Jeg kunne ikke have leget med mange farver her. Men det kan I. Og det er vores opfordring. Brug de farver. Brug til at lære nogle mennesker fra nogle andre farveområder eller delområder at kende. Og den første måde at gøre det på, er simpelthen, at vi lige beder om at tænke inde i jer selv, bare i 10 sekunder, over én ting, I synes, altså I virkelig forventer at få ud af i dag. Et ord, der sammenfatter essensen af det, I håber på at få ud af i dag. Okay, frokost tæller ikke. Nej, et ord. Nu vil jeg så gerne have, at I holder på det ord. Og så kigger I rundt i lokalet og får øjenkontakt med et menneske, som I ikke kender. Og så overfører I det ord til det andet menneske. Det her astral, det bliver ikke mere flippet end det her. Så hvis I nu overkigger for øjenkontakt med et menneske, I ikke kender, det bliver akavet meget hurtigt, men gør det alligevel. Smil, overfør det ord. Ja. Ja. Når I nu har gjort det, godt. Så synes jeg, det er på sin plads at lige slappe af. Det, I har gjort nu, det er at skabe kontakt allerede til et menneske, I ikke kender, og I har meget nemmere ved at falde i snak med det menneske, det viser en hver form for forskning. Hvis I nu lige gør mig den tjeneste at kigge rundt, smile til jer sådan en sidemand, og så sige ordet højt på jer, når jeg siger 3, 2, 1, nu. Det var fint. Det var ikke så højt, men det var højt nok. Nu har I alle sammen allerede ytret noget, et ønske, en forventning om i dag. Og det skal bringe os videre til resten af dagens program. Vi er allerede i gang. Første session, første blok. Neuroblokken går i gang lige om et øjeblik. Men vi skal se, hvad der foregår her omkring os.